er simpelthen alene på lageret lige nu. Altså, Ronny, han er simpelthen ude, og der er kun Simon. Hej, Simon. Hey. Ja, vi er simpelthen alene, så hvad skal vi lige lave på lageret alene i dag? Det må vi lige finde ud af. Inden vi dog lige starter på den her video her, så hvis I altså er nye på kanalen, så skynd jer for guds skyld ned og tryk på subscribe-knappen. Vi er lige rundet 50.000 subscribers, og der har vi lavet en giveaway. Vinderne er altså også blevet fundet. I kan lige se vindernavnet lige her. Hvis det er dit navn, så har vi skrevet en mail til dig, og vi afventer svar. Og vi har også sendt en mail ud til alle dem, som der ikke vandt os noget der. Ja, i hvert fald, vi har lavet en giveaway, og vinderen er blevet fundet. Men hvis I altså ikke er subscribers, så skynd jer ned og gør det, for der er ingen grund til, at I ikke at gøre det. Simon, hvad skal vi lave i dag? Vi er alene på lageret. Vi kan gøre, hvad vi vil. Vi kan pakke pakker. Pakke pakker. Det er jo kedeligt. Det er sådan noget, Ronny kan lave, når han kommer tilbage jo. Men kunderne skal jo have os pakker. Ja, men det bliver ikke i dag. De får dem ikke i dag. Nu skal vi lave noget sjovt. Kom. Åh, nu hvor vi jo er alene på lageret, ikke? Så kan man bare kaste ting på gulvet. Vent, det er mit eget, er det ikke? Vent. Ej, det var bare en shadis. Nå, okay. Ja. Det snakker vi ikke om. Ej, Simon, hvad kan vi lave? Vi bliver nødt til at lave noget sjovt, ikke? Vi kan drikke en masse ægskemer. Tror du, Ronny lægger mærke til, hvis vi bare sådan lige har taget 10 bøtter og sådan noget, og så bare lige drukket dem? Jeg tror ikke, at vi har det så godt. Nej, det er jo selvfølgelig rigtigt nok. Det har du faktisk ret i. Ej, det er faktisk en dårlig idé. Hvad kan vi så lave? Vi skal lave noget sjovt. Kom, Simon, vi kan løbe en masse runder. Kan vi tage ud og løbe, eller hvad? Ej, det er faktisk også kedeligt. Ej, jeg kan faktisk ikke lide at løbe. Vi også lige spise frokost. Ja. Jamen, altså, prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet. Hvad havde I gjort, hvis Ronny ikke var på arbejde, og I bare havde hele arbejdspladsen for jer selv? Hvad kan man gøre? Jeg ved, hvad vi kan gøre. Vi kan lave noget vanvittigt tilbud på et produkt, som han aldrig ville give lov til før. PlayStation til en krone? Hvad? Ej, det giver jeg, det giver jeg heller ikke lov til så. Hvorfor? Det er jo sjovt. Kom nu, ikke? Ja, men det er jo... Tænk over, hvor mange der vil købe det. Det er det, det handler om, ikke? Det er jo selvfølgelig rigtigt. Ja, men... ikke? Ja, okay. Altså, er det ikke lige meget? Den står du selv på mål for, den der. Ja, det kan jeg godt se. Hvis det er mig, der skal lægge penge til, så er det faktisk ikke så sjovt. Nej, vel? Nej, det er det faktisk ikke. Nej. Det er faktisk overhovedet ikke fedt, det der. Men hvad plejer Ronny at lave, når det er, at han laver videoer? Han sætter ild til ting, har jeg set. Han sætter ild til ting. Vi finder lige flammekasteren. Simon, kom. Nu sætter vi ild til ting, okay? Så bruger vi den her, og så skal vi bare ind på lageret med den, og så sætter vi bare ild til alting, okay? Er det ikke bare det, vi gør? Men, ved du, hvordan man tænder den? Det er måske ikke så smart, hvis du ikke har styr på, hvordan den, man bruger den. Jo, det er bare tænde den. Er det ikke bare lige at tænde? Kan du ikke bare lige... hvordan man tænder den, eller? Hvorfor den her? Hvad er det? En lighter? Kan jeg bare sætte ild til gasbeholderen, eller hvad? Det ved jeg ikke. Måske det er måske også en dum idé, hvis vi ikke ved, hvad vi laver. Jeg har hørt, at man tisser i sengen, hvis man leger med ild. Ja, det er faktisk... Du får den der igen. Okay. Så kan du få lov til at tisse i sengen. Det gider jeg ikke være en del af det der. Nå, men det Ronny han altså plejer at gøre i de her videoer, det er jo selvfølgelig at fortælle om nogle tilbud. Men det skal ikke bare være de der kedelige tilbud, han altid fortæller om. Så nu kommer der simpelthen nogle helt nye. Prøv lige at se, der er Julix merchandise her, og der er Julix merchandise her, og der er Shady's merchandise. Geek, hvor er der mere Julix? Der er en masse Julix her og sådan noget. Men det er jo, hvad? Det er jo ikke det, vi skulle lave. Hvad mener du? Du kan ikke bare lave reklame for dig selv. Så laver vi reklame for dig. Kom. Okay, tak. Køb min merch. Ej, det var da en dårlig reklame, Simon. Simon, det var overhovedet ikke sejt, det der. Noget, som vi har fået på lager igen, som altså har været udsolgt i over... Er det et halvt år eller sådan noget? Mega lang tid. Ja, det er virkelig lang tid. Det er altså Geek Musemotter. De har fået et helt nyt design på kassen, som er mega lækkert. Der er 40% rabat på dem lige nu. Hvis man skynder sig, så kan man altså hoppe ind og få dem her til 149 kroner. Er det ikke det? Jo. Det er virkelig billigt. Altså 149, og det er en kæmpe musemotte. Den er mega cool, og den er altså designet i Danmark. Det er altså en mega fed musemotte, og den er altså kommet på lager igen. Skynd jer, venner. Noget helt nyt, som vi altså har fået i Geek, det er noget, som der hedder Mecha Ride, og det er altså virkelig, virkelig vanvittigt. Prøv lige at se det her tastatur. Prøv at se, hvor meget RGB-lys der er i det her tastatur. Hvor fedt det er. Det vejer sindssygt meget. Og det er generelt bare virkelig, virkelig god kvalitet. Det er et sindssygt godt kabel. Tasterne er Red Gastron Switches. Ja, jeg er ikke Ronny. I skal ikke blame mig. Jeg ved ikke, var det rigtigt? Ja, det lyder ringende. Okay, fedt. Det har jeg aldrig prøvet før. Nå, det er i hvert fald sindssygt lækker tastatur. Det er altså sat ned fra 1100 til 599. Det er næsten halv pris. Det er vanvittigt billigt. Og noget, som MechaRide altså også har, det er altså et CSGO-tastatur. Prøv lige at zoome lidt ind her, Simon. Altså, prøv lige at se. Det her, det er altså CSGO Binds. Hvor man bare kan købe, så kan bare sådan, nu vil han AK. Bum, så man købte den agtigt. Det er sindssygt smart. Så hvis man spiller meget CSGO, så kan man altså købe sådan en her. Der er også RGB-lys i. Og den virker altså med alle de her forskellige... Altså, der er også software til, så... Det er sindssygt smart. Så kan man altså få sådan en CSGO-tastatur, hvor du bare kan binde alle de her købsfunktioner. Og så er du altså bare mega hurtig, hvis du skal købe noget inde i Counter-Strike. Det er vanvittigt smart. Prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet, om I skal have det. Okay, Simon, skal du se noget virkelig, virkelig fedt? Altså, en ting er, at vi har fået lavet det fuldstændig om her. Prøv at se, vi har fået... Altså, Race Sim. Det er mega cool. Det har vi fået i butikken, så... Hvis man godt kunne tænke sig noget Race Sim, så har vi simpelthen det. Og der er alle mulige forskellige ting. Der er også nogle banners. Altså, det er sejt ud. Jeg synes, det er sejt, Simon. Synes du ikke det? Tænk engang, vi har hele butikken for os selv, egentlig. Altså, jeg kunne stå og sparke til det der, og Ronny han ville ikke engang råbe. Ej, du skal ikke sparke, der er så Red Bull på. Åh ja, ej, det gør vi ikke. Ej, jeg lader være med at sparke til det, men jeg kunne gøre det. Det er cool. Der er også et andet setup her, det er ikke Red Bull. Det sparker jeg til. Ah, okay, det gør jeg heller ikke. Men herom bagved, en ting som... Åh ja, det skal vi lige sige, Simon. Ja. Okay, det der bord der, ikke? Kan du se det bord? Den der. Altså, det her bord. Vil du have, jeg lægger mig på det, for at du kan se det, eller hvad? Ja, prøv, gør lige det. Det her bord, Simon. Ved du, hvad det koster? 1100 kroner. 1100 kroner, ja. Men ved du, hvad det er sat ned til? Er det på tilbud? Det er på tilbud, ja. Altså, det er carbon, det er et lækkert bord, det her. Det er virkelig, virkelig godt bord. Det er sat ned til 588 kroner. Altså, det er halv pris. Er det ikke det? Det er faktisk lige før det. Det er lige før det halv pris. Altså, 588 kroner, så kan du få et gamingbord med carbon. Det er sindssygt. Altså, det er virkelig, virkelig billigt. Så det kan man altså få. Nu har jeg også lagt på det. Så kan du også sætte prisen op, ikke? Hop ind og tjek det ud i hvert fald. Det er næsten halv pris, hvis man skal have et gamingbord. Det er jo sindssygt. Simon, kom med. Jeg skal vise dig noget. Kom. Nu gør det hurtigt. Okay, prøv at se. Ah!
Var det ikke sidste uge, vi lavede det der? Åh ja. Ej, det er rigtigt. Ej, det må du undskylde. Der er jo ikke nogen fodboldkunde herinde mere. Men man kan råbe i den. Det kan man. Og det her, det er altså en Geekcaster mikrofon. I den her Geekcaster, prøv lige at se her. Altså, den her, den er vanvittig. Der er jo alt muligt med. Så man kan se herop, så er der altså en arm med. Der er popfilter her, popfilter her. Og der er faktisk også popfilter derinde i. Der er tre popfilter. Der er sådan en shock mount også, og der er faktisk også sådan en her med. Altså, hvis man hellere vil have den på bordet. Altså, man kan bare det hele med den her mikrofon. Den er virkelig, virkelig smart. Normalt, hvis man vil have sådan en her mega god mikrofon, der kan det hele og med arm og så videre, så er man helt op i sådan måske 1000 kroner. Men Geek har altså lavet en Caster mikrofon, hvor vi ligesom kan sælge den til 3,99. Så hvis man gerne vil have sådan en mikrofon her, der bare kan det hele, som lyder godt og som har alle de her funktioner med en arm og så videre, så kan man altså få det til 3,99. Det er altså sindssygt billigt. Jeg tror faktisk ikke, det kan gøres billigere overhovedet. Og med sådan en god lydkvalitet. Altså det er virkelig, virkelig vanvittigt. Så jeg også lige at tjekke den ud. Simon, nu synes jeg, vi har fortalt meget om priser. Vi skal lave noget sjovt. Ja, vi skal lave noget sjovt. Hvad sjovt? Jeg har altid ønsket at prøve at køre den der truck derinde, men jeg må ikke. Seriøst? Ja. Prøv at høre, jamen, vi er alene på lærret, så du kører truck. Let's go. Så Simon, så er det bare op at køre den. Altså, du må alt i dag, for Ronny her, ikke? Han kan ikke bestemme noget. La. Ved du, hvordan du gør? Okay, det ser rigtigt nok ud. Oj, så er der sådan der. Jeg har set, han gør så. Okay, tror du ikke, man skal trykke på den store røde knap? Tror du, man skal tænde den? Åh, der er nøgler om, eller hvad? Wow, ej, den tænder nu. Er du slet ikke bange lige nu? Lidt. Altså, hvad hvis du bare fyrer ind i varerne? Ej, prøv at høre, Ronja her, han kan ikke blive sur. Der er ikke nogen, der bliver sur. Simon, så skal vi til at rydde. Hvad mener du, kører ind i Judex-ting? Så bliver jeg faktisk lidt sur. Ej, ej, hå! Simon! Hvad? Simon, du kan ikke bare flygte, jo! Du kører den 1,5 meter. Du prøver lige en gang til, ikke også? Jeg prøver igen. Prøv at høre, der er ikke nogen, der bliver sur, hvis du smadrer noget. I dag så har vi det sjovt. Lover ikke? Du, at du ikke bliver sur? Jeg lover det. Jeg Simon! Pas på! Pas på ikke at køre for hurtigt, Simon! Du kan dyrt! Ej! Okay, det er fedt. Du kører godt nok langsomt, jeg synes du. Ej, du kører ind i noget! Simon, du kører ind i noget! Du har lige været kørt i noget! Kan du bakke egentlig? Ej, oh, tænder lyset. Der er GB i! Ej, det er fedt. Ej, hvor kører du altså langsomt, Simon. Ej, Simon, det der, det går simpelthen for langsomt. Nu gør vi lige noget. Kom! Simon, du kører udenfor! Simon, pas på! Kan du ikke stoppe? Ej, nu. Ej, nej, du kører ind i noget lige om lidt, jo. Simon, nu, du skrider nedad nu. Jeg stopper, jeg ved ikke, hvordan du stopper. Kan du ikke gøre noget? Simon, pas på, Simon, du kører ind i noget. Nej, er du okay? Ej, Simon, tror ikke, det er en dårlig idé, måske? Det kunne godt være, at vi skulle køre den ind. Kan du køre den ind, eller sidder du fast? Måske er der en grund til, at Ronny han ikke vil have til at køre den her, egentlig. Simon, jeg holder jo ikke øje. Vent lige lidt. Hey. Jeg tror bare, vi kører den ind meget hurtigt, og så glemmer vi bare lige, at det her det er sket, ikke også? Og så går vi ind i varmen igen og hygger. Det er det, vi gør. Simon, jeg har altså lige lanceret noget nyt merchandise. Ronny plejer ikke at have, at vi gør det. Men nu er Ronny væk, så vi kan godt gøre det her. Bare lige 2 sekunder. Her, Simon, så får du den her, og så skal vi bare kæmpe mod hinanden. Okay, jeg vandt. Det kan du se. Jeg vandt jo. Jeg fik jo flest slag, altså, ikke? Hvor står din liv hen? Det ved man jo bare. Nå. Ja, så jeg vandt, men jeg er alligevel også bedst til Minecraft, så det er faktisk helt fint. Prøv lige at se, hvordan jeg swinger med sværet her. Nå, okay, tillykke. Ja, men det er i hvert fald et nyt produkt. Det kan man altså få. Det er Judix Minecraft sværd. Prøv lige at se, hvor sejt det er, Simon. Det er ret sejt, ikke? Fint nok, altså. Fint nok. Hvad mener du med fint nok? Det er jo virkelig, virkelig vildt, at man kan lave sådan noget her. Jeg blev faktisk slået over fingrene. Det gør gjorde ikke, du? Det gør ikke ondt. Nå, det var da meget godt. Altså, det gør ikke ondt at blive slået med, så det er helt perfekt. Men det kan man altså også tjekke ud inde på Geek. Simon, det er altså virkelig kedeligt at bare være på Geek alene. Jamen, vi skal pakke pakker. Ja, det er rigtigt, men altså, skal vi virkelig arbejde? Vi har endelig mulighed for ikke at lave noget. Ronny er her ikke, så. Men han opdager jo, hvis vi ikke har pakket pakker. Ja, men det er jo bare heller ikke fair, at vi skal lave det hele, vel? Altså, han laver jo ikke noget. Nej, jeg ved faktisk ikke, hvad han laver. Nej, jeg ved heller ikke, hvad han laver. Men det er sindssygt kedeligt. Altså, vi må gøre, hvad vi vil, men altså, det har vi så også gjort. Men det gik jo, altså, det går helt galt. Jeg var lige ved at køre galt. Ja, det er jo fuldstændig, det er jo ikke godt, det her. Og vi kan jo ikke bare lave en PlayStation til en krone. Men vi kan lave en masse andre gode tilbud, og de ligger altså inde på Geek. Så hop ind og tjek dem ud. Link øverst i beskrivelsen, og ja, i næste uge, så er Ronny måske tilbage. Hvem ved? Men ja, vi har i hvert fald været alene på lærret, så smid et like, hvis I gerne vil se, at vi er alene om natten på lærret. Hvad? Hej hej!